Prøvede du skrevet? Jeg mener, jeg læser også. Jeg læser altid. Så du gjorde det. Okay, hvad skrev du? Var det ikke der, du skrev, at der var ikke meget hype. Der var ikke så meget hype. Er vi ikke enig? Var der fandme heller ikke. Ja, hvad skulle vi hype over nu? De sad sådan, de ville nødvendigt at spørge skændes, så de sagde ikke engang sådan. Det er ikke engang nice, når de sagde bare sådan. Bare lukke øjne, Sengel. Det kan ikke høre dig. Er du med? Jeg skrev også en anden sæson, at det her skændes virkelig ikke passer dig. I døde af fronten. Det er Jupiter, vi tager med healer på dig. Jeg sidder stadig på bordet. Ja, hvor vi har flere, hvor du Jupiter sidder. Nå ja, 100 hvid var det. 100 hvid. Jupiter for død, det er ikke det, jeg sidder og siger. Nå ja, 100 hvid, ja. Fuck, vi snakker så, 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 det er sgu ikke engang der anede med, hvem der er. Så hagede der. Gud, fuck, træls. Fuck. Du bliver så meget en chat. Ja, hold kæft, jeg sidder og spiller om, mand. Jeg dør selv. Holy fuck, jeg er fan. Nej, skal den kæft, så mener jeg. Good job, team. Let's go. Hele det er faktisk ikke helt godt der. Skal der ikke få noget, ligesom. Hvad nu? Jeg tror, at de comeback har faktisk lidt, så vi når ikke at starte til Fortnite-tiden. Det er fint. Vi prøver på, at det lyder, om vi ikke ni forskellige hacker. Ja, det er ikke engang løgn. Så der er hjemme på hackeren. Hvad? Ved du hvad der ringer på hackeren? Nej, jeg streamer. Det kan jeg ikke sige. Jeg får lidt bedre på ringer. Som ikke. Som ikke hvad? Mange games tilbage. Hvad? Mange games er tilbage med sig selv. Jeg har et ikke. Og der er snakker du om? Okay. Kan vi det? Fair nok. Bro! Det der shit hver gang, mate. Hvor fedt du kan være med sig af. Så fuck det, det sjovt. Det er faktisk lige spille ikke op. Fuck det, det sjovt, men du bliver sjovere. Jeg ved, det er fucking sjovt. Det er fucking sjovt. Over det soul clutches endgame. Så man guld spas. 200. Kom nu, jeg skal 200. I det mødte vi hackerens iPhone. Jeg kvælede ikke, men det mødte vi hans iPhone. Præcis. Ja, det ville jo. Piss, jeg kom ikke top. Men jeg fik sagt det. Penge i dag, hvor er penge i dag? Jeg spiller ikke, jeg spiller ikke. Men det... iPhone! Altså, har de skrevet til Parkinson, ved vi spiller? Næh. Er han overhovedet på? Ja, han jeg har sagt, at han prøver at spille det for mig. Det er fint. Ja, det er dig, præcis, så siger du bare pisse. Full box! Hallo, full box. Marius Cow, that's another strat, han sidder og kører op i reload ranked. Fuck, han er dum egentlig. Run! Jeg er fandme ud af folk, der kører op i reload ranked. Fuck, man skal være tartet. Det gør ikke nogen forårs. Det gør ikke nogen forårs. Det gør ikke nogen forårs. Det gør ikke. I guess der ikke er skill ved matchmaking, så I guess der ikke gør en forskel. I guess det ikke gør mig. Første game jo. Ja, det gør en første game, så du siger til mig, at du ikke kan være andet. Jeg spiller reload nu. Let's go, Pablo, hvad så vil du? Pablo, du spiller med fedt. Piston! Savage der spiller det hele tiden alligevel, så det. Ja, Savage er lige glad. Vi vidste godt, at vi ville vinde, hvis vi spiller sammen. Ja, og jeg spiller med Savage. Så kan vi tage på stuen til. Ja, Savage, det er sygt. Tak for det, jeg kan tage. Så er det jo fair nok. Så er det jo fair nok. Hvad er det, jeg har skrevet sgu da på? Hvad? Nej. Det skal jeg være fedt, hvad er det? Så er det jo. Vi kan sætte dig 2%. Nå, så vi kan være til at køre dig igen. Fuck,
go. Det er i gang med op. God mic. Ja, det er jeg nødt til, at det oplader mig. Det er mega rimelig god. Ja, den er fucking god. Jeg næsten ved, hvad du siger. Let's go! Ja, den tænder af hele tiden. Har du fået en... jeg har fået en fitnessplan, har du? Fitnessplan? Eller en ny t-shirt? Ja, det har jeg. Nice. Jeg skal jo få den, er really. Hvad har du fået? Sig nu, hvad du har fået. Han er bare på et telefon, der tager det her. Ja. Nej, det er for en ny kjole. Det er egentlig fedt. Okay, det er nu! Fedt! Åh, fedt. Nej, det er ikke fedt. Four mid. Hvor mange er der med? Gider du ikke bare tabe? Lige back på viewers, Majs. Det er så 7 enemies. Ja, gider du ikke bare tabe hurtigt? Nej, jeg kan ikke. Vi skal ikke starte. Hvor er det, du er nice, men du ikke er glad? Nice. Bare lige skriv, vi er 5 mil 1. Ikke det der med at skrive 10 mil. Jeg er halvt. Hvorfor er det, hvad skyder ham? Shoot him! Nej, vi tabte. I have nothing. Gider han hoppe op, og så bare skyde ham? Oh, hey, og nå, langsomt reaktion på holdet. Se, general. Ikke gennem noget, mand. Det er fordi, det tager lidt tid. Jeg så den her video, der vågnede. Don't say better and so bad. Fuck, jeg hader mit headset. Jeg tager den lige. Fik du ikke nyt headset i fællesskab? Den er alt for stor. Jeg har de der 20 headsets, men jeg gider ikke sætte nyt op. Fordi jeg sættede et andet base headset i, og så begyndte... Jeg er lige vågnet! Du satte nu sæt headset i, og så hvad så? Ja, så begyndte headset at twerk i mine ører. Nice! Der var alt for meget bass boost. Du kan jo ændre soundset. Det gad ikke at virke. Godt, der er vandbusk, jeg tror ikke, jeg fik ondt i hovedet af at have det på i 2 minutter. Okay, er det det der lurkesæt? No. Nej, det er Razer. Er det der vi alle har? Nej, det er sådan en goofy, der fuck. Det hedder Kraken. Ja, okay. Ej, okay. Oh, hell no. Jesus. Så beder du også om det. Har du noget? Hvad? Jeg kan ikke. Ej, du dræbte lige en, du skulle bruge lige. Hvad? Fist on! Ej, han drop salat. Oh, hell no! Vent. Hvorfor er du så sød? Nej! Min pickaxe er bugt! Nej, jeg smiler på scenen, lidt sød. Du er det der, Stantilla Thompson står over mig! Nej, hvad har nyttet, når han smiler på scenen? Lidt smirk. Hvad siger du? Jamen, hvad fuck er det, du sender i jønnet, jeg er done med før? Hvad? Underpay balance! Oh man! Ej, det er da ikke jeg flink. Running and bouncing. Jeg ikke den her nu. Kom ned i min desk og blive carried. Hvad siger du? Se, hvad han har sendt til. Ej, er du hop ned i tasken nu! Hvad fuck er det der? Hop ind i tasken! Oh, hey, men hvis I så mig, hvad ville I regne med, jeg sagde? Hop ind i bilen. Hvad er min sang? Obviously. Den er ikke engang dårlig, jeg mener det. Hvad fuck? Hvad sender du det? Den er god. Okay, jeg sender alle de andre. Jeg kan godt se, at min hæster var ude. Lad os se i dag, dog. Lad os se næste spike, man.
Når i dag, når jeg skal se fuldtab igen. Yes. Yes. Du har stadig med dem, da vi sidst, fordi du var til Østakken. Nå, fordi jeg har bedre aim i dig. Begynd at kigge på, hvem der skal lige mange skyder der. Det har jeg. Du bruger jo også pistolen, så jeg føler også flere dig. Nå, okay. Du har undskyld jer til alt. Hvad snakker du om? Du bruger pistolen og skyder ikke engang, jeg bruger den der skar alt. Skal vand her, så lige så mange skyder med dig. Please, I wanna play Spider-Man, so bad. Det skyder meget. Hvordan skyder jeg lige så meget som Pablo, hvis han bruger en skar, der skyder meget, siger han, og jeg bruger en pistol, der ikke bruger nogen skyde. Så det skyder meget. Altså, hvis du ikke skal blive Jeppe fuldstændig i kolde. Ja, det er det, ja, du bruger en pistol alle gange. Nå, så det er forskelligt. Nå, jeg ser dig. Det er sjovt, at jeg synes, ligger det bedre, der undskyld, ikke? Det er jo ingen undskyld. Hvad hedder Big Big, også? Jeg er stadig by far den bedste damage vision på holdet, og med damage dommer, så tager jeg. Hey, I don't wanna go to lonely. Hey. Vis mig Alberts former. Nej, Albert er seriøst så dårlig. De er et O, hvor Pablo han... Helt vegan. Pablos form. Gider du at sige til de folk, du skal løbe ned og dø? Hvad er Pablos kropsform med et bogstav? Et B. Jeg skal have et O. Nej, et B. Et stort B eller et lille B, ikke? Nej, et stort B. Et stort B, hvor der hovedet er stort eller hvad? Jamen, jeg patter. Hvorfor stille? Hvorfor har du så god en mic? Hvorfor er lige vildt, altså Fritz celebrater, når han siger med, at han har en dårlig turnering? Fordi så kan han blive ham. Det er kampfedt. Find de andre turneringer, Albert. Der var du prime. Ja, kom Albert, find den. Ja, jeg er i gang med at prøve at finde den. Ja. Nå, jeg kan ikke finde den. Eller kigge helt tiden, ikke? Nej, jeg kom bare ind. Jeg er bare lige kommet ind på en open. Nå, der er ikke et gode det for dig i hvert fald. Jeg fandt en ny final til det her, med. Jeg kan være på første, jeg kunne finde. Amen, open til det. Du havde 100 damage. Værsgo, første åben, jeg kunne finde. Nej, første final, jeg kunne finde. Det der, det er evil final. Skal vi gå ind på den anden evil final? Jeg fandt bare en final til dig. Se skuddene. Hvad fuck er det, du jabber, med? Du sagde, jeg skulle finde en final til dig. Jeg fandt en final til dig, altså hvad der hører på. Ja, se skuddene. Fanden til det, fordi jeg ikke fandt. Se skuddet. Og så er der spørgsmålet. Ja, se skuddet. Holy fuck, du har skudt meget fisk. Hvorfor skal ikke skudt meget? Nej, jeg siger ikke skudt, jeg siger bare fuck, du har skudt meget. Ja. Se skuddet. Det kan være så brudt til dig. Skal ikke brudt til noget. Nej, præcis. Er der search eller ikke search lige skudt? Det du skal bruge er... Det du skal bruge til... Er der search eller ikke search? Det du skal bruge til det er, at du kan bruge de der damage til noget. Det ved jeg godt. Jeg synes, det er sjovt. Jeg har fundet ud af, efter jeg spillede en NAC-kastkamp med X, at det der største de skulle... Ej, relevant. Men helst ikke ud. Nå, du er en fed ko, sagde jeg. Nå, Men hvilken er det, hvorfor er tøjningen startet? Den starter virkelig om 2 min. Er du ved, hvordan? Hvor skriver dame? Der er ikke nogen dame, der skriver. Jo, hans Valo carry. Altså, fuck, jeg håber, du taber den her runde nu. Jeg håber, din mob down er tog. Jamen, altså, det håber jeg virkelig. Men, hvad er det? Er det 12 til det andet hold? Ja, nej, 11. Lige 11. Skal vi ind og spille med King Aura og Anas? Ja. King Aura? Nej, Shino har allerede kigget op med King Aura og Anas, og han var faktisk ham. Allah, spændt. Jeg har ikke spillet du det. Shut the fuck up, little bro. Jeg har ikke nogen update til at komme op her. Fucking hell. Skal du bare dash under? Du gider væk. Jeg skal ikke bare dash igennem. Kan du selvfølgelig også. Vi rammer flot. Nej. Fuck, jeg har rush. Let's go! Sin mors ikke over det, han trænger! Sin din mors ikke over det, han trænger! Let's go! Sin nu, sin din mors ikke over det, han trænger! Ja, hold ikke mig, det holder ikke mig, det kan ikke. Han må stå over det, man.